Montering af et kvalitetsantænnestik på et antennekabel, hvordan gør man det? Og hvorfor overhovedet bruge flere penge på et antennestik, end det vi kender ned fra byggemarkeder og supermarkeder? Det vil jeg prøve at fortælle om i den her lille videoguide, hvor jeg også vil afisolere et antennekabel og påmontere stikket, så du kan se, hvordan det fungerer i praksis. Jeg har to stik liggende på bordet her. Et lidt dyrere kvalitetsstik fra Comega og et billigt antennestik, som vi kender det fra byggemarkeder og supermarkeder med plastikkappe her. Sådan en plastikkappe, den er ikke særlig god til at beskytte mod udefrakommende signaler, der går ind og påvirker dit kabel, så derfor så er det ikke et stik, som man kan anbefale til brug derhjemme, hvis man vil være helt sikker på at undgå uheldige oplevelser med dårligt signal. I stedet for bør du bruge sådan et HF-tæt stik, som det her kunne være det her fra Comega, der simpelthen er helt i metal og dermed beskytter mod signaler udefra. Og det er også nemt at påmontere sådan et stik her faktisk. Der sidder to skruer herovre bagpå, som simpelthen holder kablet fast. Og det du så skal gøre, det er, at du skal have afisoleret dit kabel for at forbinde det til stikket. Her har jeg allerede afisoleret antennekablet, som vi skal gøre det med 8 mm afisolering af det, man kalder inderlederen, den stærke kobber inderleder, der sidder her. Og så har jeg overisoleret 8 mm af inderledertrådene her, og derefter foldet den tilbage hen over kappen. Det vil jeg lige vise, hvordan man gør på et antennekabel, hvor jeg ikke har gjort det endnu. Du kan gøre det med en hobbykniv, simpelthen gå ind og skære 8 mm ind til inderlederen, og du kan skære 8 mm i forhold til yderlederen. Lidt mere forsigtigt her, for ikke at skære de her metaltråde over. Der skal du kun lige ind og skære plastikkappen af. Jeg bruger et her eksempel noget lidt nemmere, nemlig et afisoleringsværktøj, som simpelthen går ind og afisolerer kablet. Og så kan jeg gøre det i et hug. Bare sætte kablet på og lige dreje nogle gange. Så har jeg faktisk afisoleret kablet, som jeg skal bruge det. Og jeg kan lige hive isoleringen af her. De her metaltråde, der har fået fritlagt, altså det man kalder inderlederen, den skal jeg have foldet ned med en nænsom hånd. De tråde skal foldes ned omkring kappen på kablet. Og det gør jeg så lige med fingrene her. Og det jeg mener med nænsom hånd, det er, at vi skal ikke have knækket nogen af dem af, hvis vi kan undgå det i hvert fald. Og det burde ikke være noget problem. Og du tjekker lige, at du har fået alle sammen med. De kan jo være lidt svære at se på den metalfolie, der sidder herinde omkring inderleder afisoleringen, eller inderleder isoleringen hedder det. Den skal vi ikke gøre noget ved, den der vil bare blive siddende, som den er. Men så har vi kablet klar til brug, klar til at montere vores kvalitetsstik. Og det vi så skal gøre, det er, at vi skal lige huske at skrue de her monteringsskruer løs. Den jeg skruer på nu, det er den, der holder inderlederen fast på stikket, og det nederste her, det er den, der holder kablet fast, altså yderlederne og kablet generelt, sådan at det ikke falder ud, når vi hiver lidt i kablet. Det ser fint ud, og så er det ellers bare at montere vores kabel. Det trykker godt til og vrikker det lidt på plads. Så begynder vi at skrue fast. Først skruen til inderlederen. Og når vi har monteret den, så tjekker vi lige, at vi ikke kan hive kablet ud, altså at vi har fået kablet helt ind i stikket, og det sidder fast, og det gør det. Så skruer vi fast omkring yderlederen, kablet generelt, og så holder stikket rigtig godt fast om kablet, og vi kan helt bestemt ikke hive det ud igen. Så har vi fået skabt en rigtig god forbindelse og med et kvalitetsstik, som er afskærmet mod stråler udefra, og altså et rigtig HF-tæt stik.